Tak skal I have, tak skal I have. Jeg hedder Felix, og ja, det er rigtigt, jeg kommer hele vejen fra København. Jeg føler mig en lille smule på uddag, må jeg nok indrømme. Jeg kommer ikke så tit i Aalborg, men det kan være, at jeg gør det i aften. Ja tak, det var den første joke, det var ikke klart. Nå, jeg var til lægen forleden. Jeg var oppe at blive ultralydsscannet, I ved, ligesom gravide bliver. Jeg er ikke gravid. Jeg var oppe at blive ultralydsscannet på pikken. Og det var sådan rimelig akavet. Jeg ligger der på briksen, og lægen han sidder med den der scanner, der er gelé ud over det hele, ligesom med gravid. Så kigger på skærmen, kigger over på mig, kigger på skærmen til lykke. Du er en dreng. Nå, men grunden til, at jeg skulle ultralydsscanne på pikken, er, at for et par måneder siden, der blev jeg opereret i pikken. Og så kunne jeg godt stå her og sige, at den var lidt for stor, så jeg blev nødt til lige at få trimmet lidt. Nej. Den var ikke for stor. Den havde en fin størrelse. Og jeg siger havde. For det viser sig så, at når man får lavet den operation, som jeg fik lavet, så mister man. Man mister 1,5 centimeter. Og jeg behøver nok ikke at forklare til de af jer i publikum, der har en penis, præcis hvor meget 1,5 centimeter det kan betyde. Jeg vil sige det sådan her, hvis jeg fik at vide, at jeg skulle blive afkaldet på 1,5 centimeter, et hvilket som helst sted på min krop, og jeg selv måtte vælge. Det var det sidste sted, jeg ville vælge. Så sæt pris på det her. Det var ikke evigt, åbenbart. Jeg faldt over et udtryk forleden. Orgasmekløften. Har I hørt om det? Nej, okay. Orgasmekløften, det er et begreb, der bruges til at beskrive en tendens, nemlig den, at kvinder i heteroseksuelle forhold får færre orgasmer end deres mandlige modpart. Og det er sådan et relativt nyt begreb, det her. Men altså det her med, at kvinder får færre orgasmer end mænd, det tror jeg sådan set, at jeg og alle de andre mænd herinde var udmærket godt klar over. Vi var bare ikke klar over, at det var et problem. Jeg tror, mange mænd har det lidt med den kvindelige orgasme, som med det at se stjerneskud. Det handler bare om at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Jeg tror, der har det sådan lidt, wow, hun kom, så må jeg ønske. Nikolaj, han snakkede lidt om børn før. Noget jeg godt kan lide ved børn, det er, at børn de er super nysgerrige. De stiller bare spørgsmål. De er super ligeglade, det kan jeg godt lide. Især fordi børn, de er så dumme. Du kan bilde dem hvad som helst ind. Der var en dreng, der kom op til mig i den børnehave, hvor jeg arbejdede, og så kommer han op til mig og siger, Felix, hvor kommer vinden egentlig fra? Super godt spørgsmål, ikke? Skide godt spørgsmål. Jeg er en dedikeret pædagogmedhjælper, så jeg sætter mig ned og siger, jo, Valdemar, nu skal du høre. Vinden, der kommer fra vindmøller. Og Valdemar, han kigger på mig sådan her. Kommer den fra vindmøller? Jeg siger, ja, Valdemar, vinden, der kommer fra vindmøller. Vi har rigtig mange vindmøller i Danmark. Det er derfor, det blæser så meget. Og Valdemar kigger på mig. Okay. Man kan gå overvis, før det går op for ham. Og det kommer til at blive så fucking pinligt for ham. Det gør det lige så meget tid, jeg har. Ej, det er super. Er der nogen her, der ser porno? Helt sikkert, helt sikkert. Jeg ser porno en gang imellem. Er det Thomas derovre? Ikke? Han er stadig med. Nå, jeg ser porno en gang imellem. Og I ved, når man går ind på de der hjemmesider, så er der gerne sådan nogle kategorier over i siden. Og det er klart, selvfølgelig vælger man ikke den samme kategori hver morgen. Man switcher det lige lidt op en gang imellem. Men jeg tror, de fleste har sådan en go-to-kategori. En kategori, de ved, den virker bare. Min go-to-kategori, den hedder BBC. Er nogen, der ved, hvad det står for? Du smiler lidt derovre, du ved det godt. Jamen nej, Thomas, ved du, hvad det står for? Du ved det godt, kan jeg sige på det. Er du nødt til at sige det? Ja, det er okay. Det er også mit arbejde. BBC, det står for Big Black Cock. Det er min go-to-kategori. Og igennem årene, der har jeg søgt på BBC så mange gange, at man på et eller andet tidspunkt bliver nødt til at spørge, hvad er det egentlig, der drager mig? Nå, men er det kvinderne, som bliver penetreret af de store sorte tissemænd? Eller er det de store sorte tissemænd i sig selv? Jeg ved ikke, hvad jeg ville gøre, hvis jeg nogensinde mødte de store sorte tissemænd i virkeligheden. Jeg tror, det ville blive sådan helt starstruck. Jeg tror, det ville være sådan, hej.
Jeg har set alle dine film. Så det er nok